Halløj. I dag skal jeg lave en YouTube-video i et spil igen, som hedder GT Racing. Og i dag skal jeg bare kigge på nogle biler, og så bagefter så går jeg ind i Minecraft, og så skal jeg prøve at bygge den bil. Og der kommer selvfølgelig en fortsættelse, fordi det vil jo tage rigtig lang tid. Så jeg skal lige vente lidt her. Så går jeg i min, så trykker jeg bare play. Så lad os se den allersejeste serie først. Klasse C af S. Og der er der, den er sej. Men, nej, ikke den. Det gider jeg ikke. Lamborghini. Nej, ikke godt nok. Audi. Nej, det er sådan en Formel 1. Audi noget. Det gider jeg ikke. Mazda Ferrari. Det er for svært, tror jeg. Bentley Speed 8. Nej, det er også sådan ligesom Audi'en. Den kan jeg så lide. Caterham SP. Nej. Ferrari. Ellers sej nok. Men det kunne være en af mulighederne. Men jeg kigger nu også rigtig meget på også sådan en her. Eller den her. Nej. Den her. Verdens hurtigste bil. Og den kan man godt sige, den er sej. Ja. Så, hvad er den sidste? W Motors like an Hypersport. Jeg forstår ikke en dyt. Win this car. This car will soon become available as a reward in the event section. Så jeg synes virkelig, at jeg skal lave... Den er svær. Enten den der, eller den her. Jeg tager den her. Så går vi home, og så går vi ind på Minecraft. Og så trykker vi play. Og så New World. Og så kreativ selvfølgelig, og den skal bare hedde Veyron. Create world. Og så kan vi begynde, når vi lige har lavet verden. Sådan. Nu ved I, hvad for en bil det er. Så jeg kan vel godt afslutte episoden nu og lave en fortsættelse. Så farvel.